Ja. Der er tårligt. Fold op. Nej. Det var der en lys i dag. Hvordan der? Ud med den. Jeg må med for at tegne, mens det er. Ja. Det var den. Jeg siger det mest. Det her, det blev godt. Det er vand og røg. Lige fra venstre og så helt over til højre. Det bliver perfekt. Min snut. Den er færdig. Den er sat lige færdig. Hey, Mr. Dieter. Jørgensen. Du må ikke gå blom skræk. From Jamaica. Gud. Hey, jeg har lige fundet sådan en idé. Fundet en idé. Ja, jeg fandt det her ved at bo. An idea. Mr. Dieter. Ja, You want some coffee too? jo, der er ikke Jørgensen. Det var da dejligt. I'll make some coffee for you. Det er fint. With rum and Coca-Cola. Nu holder du det. Coca-Cola. Hvad er det der? Oh, coffee. I love coffee. I have your coffee ready. Jamen, jeg har ikke tid. Kaffe. Jeg skal over patentkontor. Coffee. Nej, ingen kaffe. Jeg skal over patentkontor. Coffee. I sko, og så slet. Jensen. Det er nu. Vi skal afsted til jeres patentkontor. Kom så. Coming. Dieter. Det er godt nok. Så skal jeg fremme afsted. Rock and roll, Jamaica. Yeah. Here we go, Dieter. Yeah. Vi skal tage patentkontor for at It's just turn left. Left. Til left. Ja. Og for helvede. Venstre. Dieter! Ja, men Jørgensen, vi skal bare afsted. Vi skal til at patentkontor. Den her idé, den skal bare frem til gerne. Dagens lys. Then just straight ahead to Jamaica. Hvad fanden det for en stat, du har lavet hen her, Jørgensen? Det her, det er sgu da af patentkontor. Nej, it's your GPS don't work. Men hvad er det for noget skræm? Hvem er det, der har fundet på det? Away det går. Vi skulle til at patentkontor. Nej. All gone. Nu blev alle mine fine idéer bare aldrig til noget. Nej! Nej! Så kan røgen også bare vende den vej, den vil.